Hej, jeg hedder Ellen, og jeg skal læse det 11. afsnit af Dickens juleeventyr. Scrooges tidligere jeg blev større ved disse ord, og værelset blev lidt mørkere og mere smudsigt. Panelerne revnede, vinduerne knagede, små stykker gips faldt ned fra loftet, og de nøgne lægter kom til syne. Men hvorledes alt dette gik til, vidste Scrooge lige så lidt som de. Han vidste kun, at det var ganske rigtigt, at det havde tildraget sig således, at der var han atter alene, efter at alle de andre drenge var rejst hjem i de glade helligdage. Nu læste han ikke, men gik modfalden op og ned af gulvet. Scrooge så på genfærdet og kastede med en sørgmodig rysten på hovedet forventningsfuldt sit blik hen mod døren. Den gik op, og en lille pige, langt yngre end drengen, kom farende ind og slyngede sine arme om hans hals og kaldte ham under mange kys. Kære broder, kære broder. Jeg er kommet for at hente dig hjem, kære broder. Sagde pigebarnet, i det hun klappede i de små hænder og lo. For at hente dig hjem, hjem, hjem. Hjem, lille fan, sagde drengen. Ja, sagde pigebarnet, strålende af glæde. Hjem, rigtigt for alvor hjem. Hjem for bestandig. Fader er langt venligere, end han ellers plejer at være. Så det er ligesom i himlen derhjemme. Han talte så mildt til mig en rar aften, da jeg skulle til sengs. At jeg var ikke bange for at spørge ham endnu en gang, om du ikke måtte komme hjem. Og så sagde han, jo, det måtte du nok, og sendte mig afsted i en karret for at hente dig. Og nu skal du være en stor mand, sagde barnet og åbnede sine øjne, og aldrig mere vende tilbage hertil, men først skal vi være sammen hele julen igennem og ordentligt mor os. Men hvor er du blevet stor, lille fan, sagde udbrød drengen. Hun klappede i hænderne og lo og søgte at nå hans hoved, men da hun var alt for lille dertil, lo hun igen og stillede sig på tåspidserne for at omfavne ham. Derpå begyndte hun i sin barnlige ivrighed at trække ham hen til døren, og da han hellere end gerne ville bort, fulgte han med hende. En frygtelig stemme i forstuen råbte, bær Master Scrooges kuffert herned, og i forstuen viste skolemesteren selv sig og stirrede med glupsk nedladenhed på Master Scrooge og jo ham en frygtelig skræk i livet ved at tage ham i hånden. Derpå førte han ham og hans søster ind i det gyseligste hul af en stadsestue, som man kunne se for sine øjne, hvor landkortene på væggene og himmel- og jordgloberne i vinduerne var ganske matte af kulde. Her fremtog han en karaffel af mærkværdig let vin og en klump mærkværdig tung kage, og af disse lækkerier uddelte han små portioner til de unge mennesker, i det han på samme tid sendte en meget mager tjenestepige ud med et glas med noget til postillonen. Der dog svarede, at han takkede herren, men hvis det var den samme tønde, han før havde fået af, ville han hellere være fri for det. Imidlertid var Master Scrooges kuffert blevet bundet fast oven på vognen, hvorefter børnene med stor fornøjelse sagde farvel til skolemesteren, og da de havde sat sig ind i vognen, svingede de lystigt ud gennem indkørslen, i det de hurtige jul fejrede rimfrosten og sneen bort som skum. Hun var altid en fin skabning, som ikke kunne tåle et vindpust, sagde genfærdet. Men hun havde et stort hjerte. Det havde hun, råbte Scrooge. De har ret. Jeg vil ikke modsige det, ånd. Det forbyde Gud. Hun døde som en gift kone, sagde genfærdet, og havde nok børn. Et barn, sagde Scrooge. Rigtigt, sagde genfærdet, din søsters søn. Scrooge syntes at blive urolig i sindet og svarede kort, ja. Det var det 11. afsnit af Dickens juleeventyr. Hør med i morgen, så kommer der et mere. God jul.